Tak for anledningen til at være sammen med jer her på sådan en fantastisk dejlig aften på et fantastisk dejligt sted, hvor haren løber lige forbi, når man kommer og kigger her. Det der er idyl. Skal jeg kigge den vej? Nej. Skal den længere væk endnu? Sådan at er vi ved at nærme os noget brugbart. Og emnet, jeg skal sige noget om, Guds bopæl. Altså, det jeg sådan havde arbejdet med både i går og i formiddags, det er sådan noget, der virkelig har været i gang på det sidste, mens det her emne i aften, det kan jeg jo lige se, jeg har sagt til et par stykker i forvejen herinde, så det beklager jeg. Men man skal jo tage nyt og gammelt frem af sit forråd. Det er meget bibelsk, har jeg hørt. Så sådan er det. Og vi skal være sammen om beretningen om Zakæus. Den står i Lukas evangeliet kapitel 19. Og jeg læser den. Og Jesus kom ind i Jeriko og gik gennem byen. Der var der en mand, som hed Zakæus. Han var overtolder, og han var rig. Han ville gerne se, hvem Jesus var, men kunne ikke for skaren, da han var lille af vækst. Så løb han i forvejen og klatrede op i et morbærfintræ for at få ham at se, for han måtte komme den vej forbi. Da Jesus kom til stedet, så han op og sagde, Zakæus, skynd dig at komme ned. I dag skal jeg være gæst i dit hus. Så skyndte han sig ned og tog glad imod ham. Men alle, som så det, gav ondt af sig og sagde, han er gået ind som gæst hos en syndig mand. Men Zakæus stod frem og sagde til Herren, se herre, halvdelen af hvad jeg ejer, giver jeg til de fattige, og hvis jeg har presset penge af nogen, giver det firedobbelt tilbage. Da sagde Jesus om ham, i dag er der kommet frelse til dette hus, fordi også han er en Abrahams søn, for menneskesønnen er kommet for at opsøge og frelse det fortabte. Amen. Guds bopæl. Ja, i Bibelen, der kan man ligesom finde konturerne af tre huse af sådan forskellige størrelse og forskellige karakterer. Det første hus, det er det store fælleshus. Det var templet. Hos os kunne det være kirken eller missionshuset. De rum, vi har, hvor vi går hen, og de er bygget til det formål, at der skal vi møde Gud, fordi der forkyndes hans ord, der er det kristne fællesskab. Så det er sådan det store fælles hus. Så er der et andet. Det næste hus, det er privathuset. Det er det sted, hvor vi bor. Der, hvor vi synes, at vi får det faktisk ret dårligt, hvis der er nogen, der bryder ind i det hus og roder tingene igennem, fordi det er privat, det er jo vores, det er der, vi bestemmer, og hvis nogen går derind uindbudt, så er det sådan over den der privat sfære. Så det er vores private hus. Og det sidste hus, som vi kan finde konturen af, ja, det er mennesket selv. Paulus skriver i 1. Korintherbrev, kapitel 3, vers 16, ved I ikke, at I er Guds tempel, og Guds ånd bor i jer? Altså en bopæl for Gud, som her tales om som mennesket. Og dermed fortsætter Paulus jo faktisk et ord fra profeten Esajas, hvor han skriver i kapitel 56, at om Herren i højhed og hellighed bor jeg, og hos den knuste i ånden bøjede, altså mennesket som bopæl. Og det er sjovt, fordi det er sådan en vekselvirkning imellem de tre huse, så man ikke bare siger, når Gud bor i det ene, men der er en vekselvirkning mellem alle tre huse, og det er til stede i beretningen om Zakæus. Fordi det første hus, at det er jo så ikke noget hus, det havde faktisk været bedre sådan med et friluftsmøde for at forstå det, men der i Jeriko,
der kommer Jesus jo ridende igennem. Og så har vi jo lige pludselig den der situation, som jo definerer den måde, vi taler om kirke og det store fælleshus på. Det er der, hvor Jesus han er i midten. Og det sker jo her i Jeriko. Og det er ganske vist sådan en lidt speciel kirkebænk, Zakæus han har valgt sig. Et stykke op i et træ. Men når man sidder sådan på sin bænk eller på sin stol, så sidder man der jo med sine egne grunde. Man har sine egne grunde til at sidde der. Og han havde jo den der specielle grund, at han var så upopulær, så det var for farligt at gå ned i folkemassen, fordi de gik med knive også dengang. Så han valgte sig en kirkebænk lidt på det specielle område. Og det er ude i det rum, at det store grundlæggende møde, det tager fart. Det der helt specielle, at Jesus han standser under det træ, hvor han sidder op, tolleren. Og det er jo værd at mærke, at han jo ikke standser med det, som alle havde tænkt. Hvis han fik øje på Zakæus, så var der en hel række forbedringsforslag til hans liv, som måtte på banen, før at en ordentlig samtale kunne komme i gang. Fordi at han havde valgt så dårlig en vej i livet. Men der er overhovedet ingen fordømmelse, bebrejdelse eller noget. Der er et menneske, som sidder deroppe på sin gren. Og så siger Jesus, i dag bør jeg tage ind som gæst i dit hus. Og så kan vi mærke, så bevæger den sig fra hus 1 til hus 2. Og sådan har samværet med Jesus jo egentlig altid gjort det. Flyttet med ind i privathuset. Det er jo en del af vores tradition. Hvis man læser Luthers lille katekismus, som jo igennem mange år ikke sådan primært har været henvendt til konfirmandstuen, fordi Luther skrev den ikke til konfirmandstuen, han skrev den, som en husfar letfattelig skulle lære sine husfolk de grundlæggende ting om den kristne tro. Så i Luthers tanke, så var hjemmet et sted, hvor tro skulle leve og formidles. Og det er jo også en grundpille i vores egen vækkelseshistorie. Det er meget spændende, at en kendt journalist, Mikkel Fønskov, han har sidste år udgivet en bog, der hedder Oprør. Fordi han kom tilbage til sit fynske barndomssogn, og så fandt han ud af og blev dybt betaget af, hvad der var sket i det sogn. Og det var et af vækkelsens sogne. Og han følger Johan, som er spillemand og festglad menneske, som spiller til festerne, og det gør han sammen med sin gode makker. Og pludselig så holder makkeren op med at komme. Og først så holder han også op med at spille, men så tænker han, ej, jeg må hellere fortsætte. Og så gør han det selv. Og så har han jo hørt, at hans gode makker, han er blevet hellig, og han bestemmer, at ham vil jeg aldrig snakke med mere. Og hvis jeg vil undgå at gå igennem hans by. Men så skulle han alligevel til noget i familien, og så gik han igennem, og så møder han makkeren, og så bliver han sådan fuldstændig overrasket, fordi han var virkelig forberedt på at møde den der fordømmende, som siger, nej, lever du stadigvæk det forfærdelige liv? Og så mødte han et hjertens glad menneske, og han sagde til ham, skal jeg torsdag, så skal du tage og komme hjem til os og være på besøg, fordi der holder vi møde hjemme hos os. Og det havde Johan tænkt, nej, jeg skal ej. Men på vej hjem, så besluttede han, at både han og konen Johanne, de tog faktisk med den skærtorsdag. Og han sad i den der stue,
Og han kunne ikke beslutte noget som helst, mens han sad i den stue, men på vej hjem, der blev han klar over, at det der, det er jo virkeligheden. Og så citerer Mikkel Fønsgaard sådan meget hjerteligt om, hvordan han går ud i brændeskuret, og så knæler han. Og så siger han, fordi Johan han havde egentlig tænkt om sin konfirmation, at den betød noget for ham, men nu så han, at han havde forladt den fuldstændig. Men du havde ikke forladt eller glemt mig, og nu giver jeg mig over til dig. Så det var det hjemmet. Og det var der en speciel grund til på det tidspunkt, fordi præster de havde så stor magt, så der var noget, der hed konventikelplakaten, som forbød private hjem, og gad vide, om ikke det blev lidt af benzinen på bålet, at de måtte ikke, men desto mere samledes de derhjemme, og det blev arnested på vækkelsen. Så nu oplever vi det måske ikke, men der er samtidig, der kommer nogen, der kan fortælle os det. Jeg har mødt Nani, hun er armener og har været ansat i Dansk Armeniermission. Og hun fortæller, at da hun kom, hun var et år i Danmark og boede ved to forskellige familier. Og hun havde været vant til, at Gud kun var til stede i hus 1, så at sige. Det var sagen op i det store fællesrum. Men her oplevede hun, at han var til stede i hjemmet. Og det gjorde en afgørende forskel for hende at opleve, hvad det et kristent hjem det var, hvor bøn, andagt og den omsorg, der kom derud af, var til stede. Så det er et privilegium, som jeg tror er stærkt udfordret. Fordi hjemmet ikke længere har så solide vægge. Jo, de er jo bygget så nye huse, det skal jo kan klare klimaforandringerne og det hele, men de er jo perforerede. Altså, jeg oplevede første gang hjemmets perforerede væge, fordi hjemme ved mine forældre, der blev der ikke bandet. Heller ikke når dyrlægen eller posten eller ingeniøren var inde og få kaffe, så bandede de ikke hjemme hos os. Men det var der nogen, der begyndte at gøre. Altså, da sømandsbossen kom i fjernsynet, så bandede han stygt i vores stue. Og siden da er der jo så kommet et væld af skærme og forbindelser, som løber ind i det der hus. Og derfor så tænker der grund til at øve den salme, som vi skal synge her bagefter, og som vi sang rigtig tit til bryllupper indtil for en 20 år siden. Ja, et hus skal I bygge på ordets klippegrund. Det er sådan en dejlig, stærk salme, som fokuserer på det, og særligt når den så siger, og arnen skal stå i ly af korsets tegn. Et stærkt billede på, at et hjem må have et varmt sted. Og der er andagten, bønnen, som bæres med ind, der er det et stærkt element. Jeg tror, den næste generation er stærkt udfordret på det her område. Men jeg tror, og derfor er de også holdt op med, selv til gode kristne bryllupper, så synger man ikke den her salme mere. Man synger nogle lovsange og så en kærlighedssang. Så vi mangler ordene for, at Jesus flytter ind i hjemmet. For Zakæus var det jo en lidt dramatisk oplevelse, fordi da han tog afsted om morgenen på vej mod sit træ, så havde han nok ikke tænkt, at han ville få gæster med hjem. Og hjemme ved os er det i hvert fald sådan, at konen vil helst vide, hvis nu at jeg tager gæster med hjem. Og pludselig, så tropper de simpelthen op ind i hans hus. Han er jo blevet rørt ved, at Jesus standser ved ham ude under træet. Men at han så er til stede inde i hans hus, hans privatsfære, og ser alle de samme ting, som han selv plejer at gå og kigge på hver dag. Altså,
For mange af os vil det være lidt overraskende, hvis vi beslutter, der skal være eddermøde hjemme i jeres stue her. Altså, hvordan ser det lige ud der? Det kan godt ske her ordens menneske, det kan også være her et forfærdeligt rodet hoved, der tænkte, det er pinligt. Jesus gik derind, uanset hvor forberedt eller uforberedt det måtte være. Og så sker det, som er det dybeste og væsentligste bopæl for Gud, at Zakæus selv bliver bopæl for ham. Det beskrives ikke sådan med ord, hvad det indebærer, men der viser sig i hvert fald en overraskende konsekvens af det. Fordi lidt efter, så er Zakæus på vej ud af døren med penge, og de skal gives til de fattige og til dem, som han har snydt i rigelig mængde. Og det er et signal om, at der sker noget dramatisk, der hvor han flytter Gud, og Jesus træder ind i mennesket selv. Og det er jo det, der er det afgørende, kan man sige. Hvis vi har fælles huse eller private huse, hvor det kun er en formsag, og han ikke flytter ind hos os selv, i os selv, ja, så bliver det bare en formsag. Og konsekvensen af, at han flytter ind, er altså, og vi skal se på nogle stykker af konsekvenserne, altså at Zakæus tydeligvis giver sig til at have et nyt tyngdepunkt i sit liv. Altså, det er jo helt oplagt, at han har stået på det ben, der hedder penge. Altså, han var kommet i en god position til at få mange penge på lommen, fordi at som toller, så kunne han stikke så meget ekstra til sig. Og det har han været villig til at risikere hele sit gode liv og ry og rygte på. Så det har været så tung en vægt. Og pludselig, så sker der den her vægtforskydning, at pengene er ikke det dyrebareste i hans liv. Pludselig så kommer han i tanke om et medmenneske, som han vil dele det med, og han får vel medynk med dem, han har snydt, for de skal have firedobbelt tilbage. Det er jo sådan et projekt, som man gerne vil kunne sælge mange steder og sige, hvordan får man mennesker til at blive bedre? Og så kan man holde lange moralprædikner, eller man kan få lovgivningen til at få dem til at makke ret. Men det helt grundlæggende nye, det er jo når Jesus træder derind. Og så lovede jeg ved gudstjenesten i går, at vi skulle vende tilbage til den rige yngling. For den beretning, den står i Lukas kapitel 19. Og så er det meget interessant, at to kapitler ved siden af hinanden, der beskrives to rige mennesker. Der står jo direkte om, at han var overtolder, og han var rig, Zakæus. Og kapitlet tidligere, så har vi også en rig mand. Og han kommer også til Jesus, og så spørger han, hvad skal jeg gøre for at arve evigt liv? Og så er det ham, Jesus siger, et af de der håbløse ord, eller de rigtig svære ord fra Jesu mund. Ligesom du skal elske din fjende, så siger han, du skal sælge alt, hvad du ejer, og give det til de fattige. Men virkede det for ham? Nej, for ham lander det jo ligesom med, at han går bedrøvet bort, fordi at som besked, der er det jo håbløst. Men kapitlet senere er det en rig, for hvem det ændrer ting. Zakæus går ikke bedrøvet bort, og han løsner op for pengepungen. Hvad er forskellen på de to? Jeg tænker, det er værd at lægge mærke til, hvad indgangsordene til Zakæus er. Han ville gerne se, hvem Jesus var.
Det var det, han var draget ud. Han var blevet interesseret i Jesus. Og det var det, den interesse, og det var hele det, der var dagsordenen i det, der skete med Zakæus. Det var, at det var Jesus, der drog ind, og så kunne han sige, i dag er der kommet frelse til dette hus, fordi også han er en Abrahams søn. Altså, det afgørende er, at det er ham, som kommer ind og gør sin gerning. At det er nåden, som kommer til stede. Vi ved ikke, hvad Jesus har prædiket i Zakæus' hus, men vi ved, at han har sagt noget, som gjorde, at alt det, som Jesus havde med, det flyttede ind hos Zakæus, og så gik han ikke lige pludselig bedrøvet bort, fordi han var rig. Nej, så fik han et nyt holdepunkt, et nyt ståsted. Og det er, fordi at det er der, hvor Jesus kommer, at hele nåden og tilgivelsen bliver til stede. At et menneske bliver Guds barn, fordi vi får del i nåden. Og så står der ikke direkte, men en side, som jeg også tænker, det er, at han får et fokus på Jesus på en sådan måde. Ej, jeg har det fra der, hvor Paulus i brevet til Korintherne, hvor Paulus han skriver, ved I ikke, at I er Guds tempel, og Guds ånd bor i jer. Det brev begynder han med at skrive, det er sendt til dem, som er i Jesus Kristus, og som på et hvert sted, deres og vores, påkalder hans navn. Så der er en korrespondance imellem det at være bopæl for ham, og så påkalde hans navn. Lige da jeg havde læst det, så havde jeg først opfattet det, som jeg tænkte, der måtte stå der, at Paulus han skrev til alle dem, som bekender hans navn. Og det står jo de fleste steder, og det var sådan, jeg havde opfattet, at sådan defineres kristne jo. Og det er jo også rigtigt og godt. Men prøv at tykke lidt på den side, der hedder at påkalde hans navn. Og faktisk tage det lidt ind, måske tage det ind i dit liv, og opdage, at påkaldelsen af hans navn er en værdifuld ting. Da jeg opdagede det, så kom jeg jo tanke om Wilhelm Busch, som har skrevet en bog, der hedder Gud ja, men Jesus. Og der beskriver han en situation i sit liv, hvor han under 2. verdenskrig bliver deporteret på vej mod koncentrationslejre. Og så siger han, og da jeg var i den vogn, hvor så meget nød og smerte piplede ud af alle kroge, så vidste jeg ikke andet at gøre, end at skubbe mig lidt op i en krog. Og så sagde jeg, Jesus, Jesus, Jesus. Og så siger han, så var det ikke fordi, at det der tog, det gav os til at køre en anden vej. Og det var heller ikke sådan, at mennesker pludselig fik det godt. Men der var en med i den vogn, som gjorde det anderledes. Og der kommer situationer i vort liv, hvor vi måske ikke formår at formulere en fornuftig bøn til Gud. Sådan med lidt anvisning om, hvordan du gerne må gribe ind. Og så er det et rigtigt gode at være opmærksom på, at være kristen, altså være bopæl for ham, det er at være det menneske, som påkalder hans navn. Jeg er sådan lidt efter, hvor det er henne. Når vi går til gudstjeneste, så slår kirkeklokken bideslag. Faderens og sønnens og Helligåndens navn. Der siges ikke noget om, hvem de er, eller hvad vi vil sige til dem. Men et sted derinde aner jeg jo, at vi i vores måde at kalde til gudstjeneste på,
siger, og så skal du være stille i forvejen, og så må du blot påkalde hans navn. Og så er det først lige for nylig, jeg begyndt at fortælle sådan, at når man er præst og står for nadver, så tænker jeg, det er faktisk en lidt udfordret situation, men man skal faktisk holde øje med lidt mange ting og ikke spille og alt sådan noget. Og især i den første tid, jeg var præst, der brugte jeg simpelthen det her. For ikke at gå til alters på en forkert måde, når jeg selv forestod den, så sagde jeg, Jesus, Jesus, Jesus. Der hvor man ikke kan få ro til at sige en velformuleret bøn, så er det faktisk værd at påkalde hans navn. Det er et andet tyngdepunkt, der kommer i det sted, hvor han bor. Og så er det også ret interessant ved det, at vi jo sådan har det ret tydeligt med at sige, at den, der bliver kristen, holder op med at bande. Og hvis nu man skal være sådan helt skarp, så vil man sige, at budet, det siger jo egentlig bare, at man må ikke misbruge Guds navn. Mens rigtig mange bandeord, det er jo djævelens navn, man bruger. Hvorfor er det sådan, at det er et tydeligt spor, der hvor et menneske får Jesus på hjerte? Ja, det er jo helt logisk ud fra det her, at man kan ikke både påkalde den onde og påkalde Gud. Det er to modsætninger. Så det er helt lige til, at den, som giver sig til at påkalde ham, må opdage, at det er fuldstændig hen i hegnet at stå og påkalde onde magter. Så det er en god måde at få øje på, hvorfor har det altid været sådan? Jeg tror, det er det, der er hemmeligheden i det. Det sidste, vi skal sige om konsekvenserne for der, hvor han bor. Ja, det er jo, at så sker der den her oprydning. Og det gør det, der hvor Gud, han bor. Og det er ikke forskelligt fra vores egen bopæle. Det er nemlig sådan jo, at der hvor vi bor, der er der nogle ting, som vi synes nu, de vil være for gamle, og så smider vi ud. Og så er der nogle andre ting, som vi siger, at de vil pynte hjemme med mig. Og så tager vi dem ned hjem, og så synes man, det er dejligt at have det i sit hjem. Og der hvor Gud bor, der er der også nogle ting, som han vil tage med ind i sin bolig. Der er en hel list over det i Galaterbrevet, hvor det kaldes åndens frugt, kærlighed, glæde, fred, langmodighed, mildhed. Og der er en hel masse, som er værd at smide ud, ikke værd at holde på. Det kaldes kødets gerninger, kiv, nid, hissighed, egennytte, splittelse, partier og mere af den slags. Og os, der bor i et hus, vi ved jo godt, at det er meget sjældent, de renoverer sig selv. Lidt ligesom teltet ikke rejser sig selv op. Det er beboeren, der gør det. Så det her er ikke et budskab om at tage sig sammen, men det er faktisk det enormt befriende budskab om, at der hvor han bor, der vil han tage sine gaver med ind, og der vil han smide nogle ting ud. Og det har jo en tendens til at ville hobe sig op. Det der med bolig, det har jo været et kendt emne i fjernsynsprogrammer lang tid. Hus til halsen og vandkant til salg og hvad ved jeg. Og så er der også kommet de der oprydningsprogrammer. Vi roder og sådan noget. Så går man tættere ind og siger, ja, det er der nogen, der har en tendens til at rode. Det er sikkert ikke os, det ved jeg ikke. Men Gud ved, at der let kommer rod i vort liv.
Og derfor er det fantastisk, at han vil færdes der hver dag for at præge sin bolig, for at tage de gode ting med ind, som vi og vores næste har enorm behov for, kan være der. Så Gud ønsker at bo der, men der er denne vekselvirkning mellem de tre huse, at vi oplever jo det berigende at tage på senior camping og sidde og lytte, være i et fællesskab, være i det store rum, og det er enormt berigende at tage det med ind i sit hjem, måske med en god kristen bog. Og er man holdt op med at holde andagt i sit hjem, så, ja, det er 50 år siden, jeg var på bibelskole, men forstanderen han sagde dengang, at når jeg er et menneske, der holder andagt, så er det fordi, jeg er begyndt en gang mere, end jeg har holdt op. Og det råd, det er evigt gyldigt, tror jeg. Og det er et godt råd til hjemmet, at man skal ikke være flov over, at noget gik skævt, at tonen blev forkert, at man blev forstyrret, eller arbejdet gjorde det. Men begynd igen og mærk, hvor godt det er, at også vort hus er et bopæl for ham. Amen. Kan Gud og himmelske far, vi takker dig, fordi at du ikke er fjern og uvirkelig, men at du ved ordet og ånden er trådt ind i vores hjerter og ind i vores sind. Tak fordi du ved dine sakramenter holder os varme og levende i det fællesskab med dig, hvor i al nåde er til stede. Herre, bevar os der. Amen.